Velkommen til Hanoi. Det her, det er sjovt. Derovre der bor vi, det er vores hotel. Har du kigget på den? Jeg kan se den nu. Yes. Går man lige ned ad vejen her, 15 meter, så kommer man til det her pragtfulde sted. MB Restaurant hedder det. De har alt her i deres menukort. Der er ikke noget, det er simpelthen noget, de er kendt for. Man kan ikke bestille noget her, som ikke findes på menukortet. Og derfor så har vi valgt noget som noget pasta og noget pizza, noget italiensk og noget Diet Coke. Og så har du altså ønsket en chokolade milkshake. Jeg er gået large. Ja. Go large milkshake. Yes, go large milkshake. Og ellers så kan vi altså heroppe fra os, synes jeg har et rigtig godt view af byen. Prøv lige at se, der fik filmer dernede nu. Det vi kalder en flying bitch. Hey. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Dream about it every night and day. But I think I'll just stay.